Ej, det lægger ikke for mig. Hvad sker der? Døde du? Vi kan ikke se en skid! Hvorfor sprang det hele i luften? Ej, hvad sker der? Hvad sker der? Holy fuck! Ej! Det lægger, hallo, helt seriøst, det lægger for mig. Hvad? Skal vi finde en ny server igen? Jeg kom til at skyde. Ej! Det lægger sgu godt. Du er så klam, Mink, du er. Oh fuck, det var fandme en fuck. Fuck, han gik i stykker. Well, that was fun, kids. Went full retard. Ja, der er ikke friendly fire på, er der? Nå, det er der ikke. Du har forsøgt lige at skyde Nico, eller hvad? Ja. BAS! Jeg kan ikke gøre noget, mand. Jeg kan fly, mand. Fuck. Fuck, det er nederen, det der. Det er fucking nederen, det her. Jeg kan gøre en skid. Hvorfor fuck skader granaterne så meget? Jeg mistede 21 liv. Skal der intet? Så meget, så det er 21. Nej, hold nu kæft. Det er bare ikke en skid, det her. Hold nu kæft, jeg røg ned. Jeg røg ned på 21 liv. Så du har ikke mistet 21. Jeg røg ned på 21. Du starter da ikke med 42 liv, Nico. Hva? Hva? Fuck, du gik i mange stykker. Kan du skyde Nico i hovedet, det døde han ikke af. Jamen, jeg siger bare, what the fuck, fordi... Fuck, du gik i stykker. Fuck, jeg fik et job. Det er sgu da Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson. Hvad fuck er det? Hey, dreng. For Nico, han har mit hoved er pumpet op. Holy shit. Fuck, han blev broke. Broke. Ej, what the fuck? Fuck, jeg er lige bagved dig. Det der laser, der er ikke oppe. Jeg bruger første hjælp. Det er fandme sis. På det fedt mit hoved at syge det på. Og se mit ben, hvorfor ryster det? Det bliver looking fuck. Lige der sådan en aske. Sådan en cigaret. Han havde puffet på den. Hvad bliver det, der ødelægger mig? Du ser dit ben, det går opad. Det ligner en fisk. Fuck, er han henne? Det er der, han er. Det kan jeg rulle. Eller er det Nico, der ligger der? Og det er Nico her. Det spiller, det er så dårligt lavet, det er helt vildt. Ej, det kan holde nu kæft, for fanden. Når man dolker folk i når man dolker folk i brystkassen, så mister de arme og ben. Det er ikke bare kæft, og så nyde spillet! Jeg siger bare, det er grimt, at man bliver... Det er sgu da det, der gør det spil sjovt, Nico! Hvorfor skulle du brokke dig hele tiden? Du brokker dig over alt! Bare spil spillet, og så hold kæft! Hvis skal ikke brokke over det, der gør spillet sjovt? Det er sgu da fucking griner, når folk går i fuldstændig stykker. Jeg kan heller ikke se en skid. Ej! Fuck, du fløj! Hvor du gik? Han er lige bagved dig, for fanden. Det er det samme. Ah! Hold da! Se ham! På se Nico! Hvad er en skrig, Lod? Hvad fanden er det der? Det skal fandme ikke være krig. Hvad sker med det her? Se her! Så du! Ha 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 ha!